Hej og velkommen tilbage her på kanalen med en video, som egentlig i mit hoved startede et helt andet sted, men jo som så ender med og bliver noget helt andet. Og lige som jeg starter her, så er jeg faktisk helt og ender hen med det her. Så det må jeg bære over med den her video. Vi må se, hvor det ender hen. Men som udgangspunkt, og det siger overskriften nok også lidt, så handler det om, at vi skal til i gang med crawlerkoppen. Vi skal til ud og køre med vores COM-crawler her. Og meningen oprindeligt var egentlig, jeg gerne vil have lavet en video omkring, jamen, hvor nemt er det egentlig at lave sådan en competition crawler. Og det, som vi egentlig siger generelt til alle, der gerne vil det, jamen, det er en af de nemmeste crawler at lave, fordi at, det handler egentlig om bare at fjerne alt og unødigt på den. Sørg for, at den kan dreje skarp. Have en rigtig god throttle response, altså en måde at køre på, så du synes, det er nemt at styre din hastighed bremse, god servo og en winch, som egentlig kører det ud af. Og min første tanke var egentlig også, videoen her at vise, jamen det behøves ikke at bruge 4-5-6.000 kroner på et kit, og smide lige så mange penge i elektronik, for at have en god COM-crawler. Min tanke var egentlig at købe en billig, brugt trailbil, skralde den fuldstændig, sørge for, at geometrien fungerer, og så bare køre med den som en COM-crawler. Og det vil nok også komme til at se, jeg laver lige et mellemstykke lidt senere i videoen her, hvor I lige kan se, hvad det var, jeg egentlig havde tænkt, jeg ville starte med, og hvorfor det egentlig kuldsejlede. Men her ser I mit slutprodukt. Lige kort omkring crawlerkoppen, jamen så kører vi med de samme regler, som vi gjorde sidste år. Og som udgangspunkt, så vil det være sådan noget, der ligner det her, man kører med. Vi kører med de her 122 mm dæk-agtigt. Man bestemmer selv, om det er 1,9 eller 2,2 fælge, man sætter det på. Den må kun dreje på forakslen. Ens winch skal gå ud igennem snuden. Og så nogle andre små ting. Men i bund og grund, så ender alle bilerne med at ligne det her. Og reglerne er sådan set mest sat op på, for at lave et system, som gør, at bilerne er relativt ens. Det vil sige, når vi kører det ud og kører om lidt point, jamen så er udgangspunktet relativt tæt på den anden, og så handler det om, hvordan vi tuner bilerne lidt forskelligt i forhold til vores kørestil. Men som udgangspunkt, så er man typisk landet med noget, der ligner det her, med stort set ens hjul og elektronik, der ligner hinanden. Og det er også, hvor tingene ikke skal stikke helt af. Både elektronikmæssigt og bilmæssigt, jamen så er reglerne også gjort sådan, jamen hvis man har en gammel trailbil, ikke ved, hvad man skal bruge til, kan man lave den om. Man kan købe en billig trailbil på Facebook, kan man lave den om, og så får man sådan noget her. Jeg lagde en afstikker ud, en føler ud på Facebook på, er der nogen, der har en trailbil, som jeg kan købe billigt. Og det var egentlig for at prøve at vise, at man kan købe en relativt billig trailbil, og så bygge den om. Altså egentlig bruge længs, støddæmper, aksler og det hele. File lidt i styretøjet for at få den bedre styreudslag. Læg fjederen lidt ned, og så får man bedre geometri. Og som vi vil se senere i videoen, så var det ikke helt lige det, jeg fik. Så derfor så endte det egentlig med, at jeg totalt byggede det her chassis om. Fordi der var nogle ting, jeg ikke synes, der fungerede. Men nok om det lige nu, så måske bare lidt omkring, jamen hvad er det så egentlig, at jeg er nået frem til her. I bund og grund, så kunne det her lige så godt have været en Axial SX10-2, en gammel Traxxas TX4, en gammel SX10-3'er. I bund og grund handler det om, når man laver sådan en kompbil her, som I kan se her, så handler det bare om at få minimeret alt overflødigt. Og det, der gjorde, at jeg synes, det kunne være lidt spændende at bruge den her, det er en HPI Venturi. Det er simpelthen fordi, at den er billig i kit. Den koster omkring 1.300 kroner som et kit. Den havde lidt spændende, som jeg ikke har arbejdet med før, når vi snakker COM. Det var at få motoren helt frem hertil, og stadigvæk er plads til servo og winch. Den trade-off, jeg har lavet i forhold til at få motoren her frem til, i stedet for i midten, det er, at motoren kommer lidt højere op. Og det har selvfølgelig forsøgt at modvirke med at putte en så lille motor på, som overhovedet muligt, så det er minimum af vægt, der kommer herop. Og umiddelbart så synes jeg egentlig, at jeg lykkes med det.
Lige nøjagtigt den her, det jeg har lavet i gul her, det er ting, jeg selv har printet og lavet. Rocksliderne er også noget, jeg selv har tegnet og sat på. Nu er det grund til, at det er de grå, det er egentlig, fordi det er stadigvæk nogle test rocksliders, jeg har printet for at se, hvordan de passer, og kan det fungere, og jeg vil ud og prøve dem her den anden dag, og de fungerer fint, så det er bare lige spørgsmål om tid, før jeg får printet noget gul, og så kan man se det der gult her på. Det er ting, enten selv har tegnet eller printet, eller en eller anden ting, som er noget, som jeg har puttet ekstra på bilen. Ellers så har det egentlig bare handlet om at minimere det. Det jeg også har gjort ved den her, var, at de støddæmper, der var med, den jeg købte, de var så ringe, at de var ubrugelige. Så gik jeg hen i min kasse med stumper, fandt 4 element dæmper. Det er sådan en sikker go-to i forhold til dæmper. Der findes mange gode bud på, hvad man laver en god dæmper. Men hvis man bare skal have noget, der er relativt nemt at gå til, og noget, der er nemt at få til at fungere, element dæmper med røde fjeder i, så går du ikke fejl i byen. Du kan også bruge TX4 dæmper. Nu havde jeg element dæmperne her til at lægge, så det var det, der røg på. Det var nemt at have med at gøre. Jeg har lavet helt nye links på den. Jeg har lavet en ny geometri på den. For at få det til at fungere. Jeg har sat nye kardanger på, nye aksler. Og det er simpelthen for at kan få den her. Jo mere styrudslag, jo bedre på sådan en kompbil her. Sådan han har så meget styrudslag nu, at den får lidt problemer med faktisk at få plads til hjulet herinde. Og så er det, som det skal være. Ja, det er egentlig sådan, i hvert fald i min optik, en nem måde at stykke en komp-chassis sammen på. Det, der adskiller sig den her lidt fra, hvis vi simpelthen tager en TX4 komp eller en SXT3, det er, at man kan enten gå efter at bygge noget, der er tungt, altså sørge for at få en masse ekstra brass hernede på steering knuckles, i akslerne, og for at forbedre CG, og så får du en tung bil. Det kan nogle fordele i, at man kan få en CG, altså en center of gravity, der er ret lav på bilen. Men det skaber også en tung bil. Og i nogle situationer, så kan det være fordele at have en let bil, fordi når den er tung, jamen, så kan den nemt være, for eksempel når vi sidehælder på et underlag, der er meget løst, jamen, der kan det være en fordel at have en let bil. Men trade-offen, det er, at dækkene ikke trykker så hårdt på en let bil, og det med dækken kommer til lige om lidt. Men den her, den er bygget ud fra præmissen om at forsøge at bygge en så let bil som overhovedet muligt. Og så kan man selvfølgelig sige, hvor meget vejer den dagen, ikke? Jeg går tilbage igen, det ved jeg skarpt om min tidligere bil. Noget af det, jeg kigger på, når jeg laver sådan en her, jamen jeg går ikke så meget op i tallene og vægten og alt det. Det er mere, hvordan det føles, når jeg sidder med det, og når jeg kører med det. Om den er 1, 2, 3 mm den ene vej, eller 2, 3, 4 gram på den anden side, det er egentlig ikke det, der er vigtigt for mig, det er, at det skal føles rigtigt. Jeg har selvfølgelig white bias foran, det ligger sikkert omkring 60-40-agtigt, det er sådan det optimale. Den skal have en fin stance, den skal sætte sig stille og roligt ned. Så kan man sige, hvor tyk olie skal det i? Jamen tilpas tykkelse. Jeg kører typisk med lidt tykkere bagi, lidt tyndere foran, tykkere bagi, fordi når vi står på en eller anden ting, jamen så har jeg bare en fornemmelse af, for min kørestil, så er det rarest, at bagenden den er sådan relativt hård og kan holde, mens foran den kan give sig alt efter terrænet på den. Det er sådan de overvejelser, jeg har gjort mig, og så har jeg taget en komp-karosse her, jeg har til at lægge skoven til, og få den til at passe ned. Mere er der egentlig ikke i det, og skal kunne deltage i quartercuppen. Vi kan lige tale lidt kort omkring dækkene. Ja, når vi lige skal dykke ned i dækkene her, jamen, så vil jeg sige, noget af det vigtigste, udover selvfølgelig til at sige, der fungerer og spiller godt sammen, og det er simpelthen de tråd på underlaget, og hvor godt fungerer det, og har man tyngde på en eller anden. Det jeg har gjort med den her, det er, at jeg faktisk har bygget bilen en lille smule smallere bag til, og normalt bredde fortil, og det finder man drejer rundt, så for at undgå, at bagenden, den vil altid gå en lille smule, den har mindre radius end forenden. Det kan man formindske ved at lave en snæver bagende. Det er ikke ret meget. Jeg har egentlig bare taget sådan nogle fælge her, hvor man selv skruer den sammen i 3 dele, og så har jeg simpelthen vendt indpresningen om, så de forreste, de kører som deep dish, og de bagerste, de kører som anti-deep dish, så du får en smallere bagende.
jeg ved rigtig mange i Silverback, og mange af dem, vi købte med sidste mange, har sværet rigtig meget til 1904'en, som er et rigtig godt dæk. Det er et meget bredt dæk. Jeg har den her sæson faktisk gået over til J-konceptet her med Galessic, og de har faktisk gjort det rigtigt. De har faktisk gjort det så godt, at jeg faktisk tænker, at jeg vil gå over til den her sæson. Jeg kørte lige en dag, hvor Mark kørte med 1904, jeg kørte med dem her. Og jeg vil også sige, at han kørte med en væsentlig bedre bil, end jeg gjorde. Men de her dæk, de gjorde faktisk et eminent stykke arbejde, der gjorde, at jeg faktisk havde muligheden for at kunne følge lidt med, selvom jeg kører med en bil, hvor jeg tænker, jamen den er lidt udfordret i forhold til mange ting, både fordi det er en straight axle. Straight axle gør, at man får en lavere sense of gravity igen, så du får bedre balance i forhold til ikke at vælte, når du sidehiller, men du mister noget clearance. Og vores erfaring i hvert fald, der vi kører mest, der betyder clearance faktisk lidt mere end det med sense of gravity, som man kan gøre nogle andre ting for at komme udenom. Men nu vil jeg så prøve at køre med straight axle. Jeg har kørt med portaler i mange år nu. Nu vil jeg prøve noget straight axle. Men tilbage til dækket her, så er det vigtigt at have et dæk, der fungerer rigtig godt, og hvis man er ny og ikke prøvet det før, så vil jeg næsten sige, at et lige til go-to med dæk, det er Hyrax. Hyrax Predator. Et skide godt dæk, den kan alting rigtig fornuftigt og kan følge med over det hele. Hvis man gerne vil prøve noget mere, så er det helt sikkert anbefalet at kigge enten på J-Concepts med Galessic her, eller deres Landmines. Landmines gør det også godt, de skal bare klippes. Det er en anden snak. Eller 1904, det er også et rigtig godt, fornuftigt go-to dæk. Fordelen ved dem her i forhold til 1904, det er, at de er relativt smalle. Det betyder, at når jeg har en let bil, så får jeg stadigvæk et relativt godt tryk på trådet, selvom bilen er let, så dækket kan få fat i underlaget. Derover så har den ikke alt for store locks. Altså mange af de har en tendens til at købe dæk, fordi de har store locks, tænker de kan tage fat i alle mulige ting. Udfordringen med biler eller dæk, der har de her store locks på, det er typisk, så ligger de sig ned under belastning, så vil de gerne ligge sig ned, og så får man den her, man begynder at sige klapper. Det vil sige, når du har sådan nogle her med den her størrelse, det giver rigtig god fornuft. En anden udfordring med dem, der kører med store locks, når vi kører ned i noget løs sand, jamen så er større locks du har, jo hurtigt graver den så egentlig ned i undergrunden. Så egentlig med Galessic her, super fint dæk at bruge til quartercoppen, i hvert fald i det miljø og det underlag, vi kører. For man kan gå ind på YouTube og se rigtig mange anmeldelser, alt muligt, fra Trenchers og Hyrax, og ikke så meget om 1904'en faktisk, men alle mulige andre dæk. Men der vi adskiller sig rigtig meget, fordi jeg i hvert fald ser på YouTube, det er, at mange af dem de kører i bjergede områder og steneområder, og det har vi ikke så meget af. Så min erfaring er egentlig, ja, 1904, noget J-koncept af Hyrax, det er faktisk de fornuftige steder at starte. Ja, det var lige dæk kort. Elektronikken, lidt en snak for sig, den tænker vi lige kan vende nu her. Når vi snakker elektronik i den her, hvis vi tager motorsættet til at starte med, så har jeg valgt en Outrunner. Når man først begynder at køre med Outrunner, specielt i kompen her, så er det svært at komme tilbage, blandt andet til Fusion. Fusion er et skide godt sted at starte også at bruge, fordi den har en skide god kontrol. Der hvor Outrunneren egentlig outperformer Fusion, det er både i moment, og det er moment helt ned i lave omdrejninger, fordi den har den større kage, den kører med. Den har også en stejlere kurve i forhold til at tage gas, hvor at en Fusion godt kan være meget. Den har lige en brøkdel af sekund, før den egentlig kommer op i omdrejninger, hvor når du kører med Outrunneren her, jamen, den er der med det samme. Så hvis den lille, den smule tråd, man har, og det skal bare virke med det samme, og man skal have den hurtigt, så er min oplevelse, at Outrunneren har den nemmere at køre med. Så sværger jeg rigtig gerne til enten Holmes' ERC til den, eller i det her tilfælde, der sidder der en Rhino på. Det er en lille Rhino, og det er fordi, jeg kører med servoelektronik, der tager strøm direkte fra batteriet, og det er simpelthen for at få nok kraft i den. Så derfor er der ikke behov for en særlig stor BEC i den her ERC. Hvis man har behov for en ERC, hvor der skal kunne trække en stærk servo, så vil jeg helt klart anbefale Rhinos 80 amperes ERC, eller man kan overveje noget af FuelTech'en. FuelTech'en, den mangler lige lidt raffinement i forhold til Rhino og Holmes, er min erfaring i hvert fald. Jeg har FuelTech-sæt, jeg sidder på en anden bil, og jeg er egentlig også glad for det. Men til kompen har jeg slet ikke tvivl om, at der havde Rhino til læg her i scenen, og den her motor, så er det det, der skal på. Det eneste, jeg er lidt udfordret med den her, det er, at det er en relativt høj gearet bil. Jeg kan ikke ændre på spurgearet,
så jeg har ændret på pignonen så meget jeg kunne. Det er også gjort, at jeg har slæbt noget af bunden væk her, for at få motoren langt nok ned til en lille nok pignon, der kan passe i den her. Så har jeg en 96 kilo servo på, og jeg mener, Winsen her, den er på nogle 40-50 kilo, jeg kan simpelthen ikke huske det. Og de køber strøm direkte fra batteriet af. Så den får godt nok signalet over fra modtageren af, men strømmen, det tager den direkte batteriet af, og min erfaring er med servo og Wins, og specielt i forhold til komp, så er dem servo, der tager strøm fra batteriet af, de er noget mere kraftige, og noget mere, de lystrer også til de helt små ting. Og det handler egentlig ikke om at have den kraftigste servo. Det handler egentlig om, at når bilen er under belastning og pres, og den er helt oppe i et hjørne, så er det bare sindssygt vigtigt, at hvis man bare skal dreje en lille bitte smule, jamen så drejer den her en lille bitte smule. Hvor hvis du har en servo, der ikke kan følge med i vægten, så drejer man mere og mere, uden der sker noget, så lige pludselig, så drejer den igennem. Og det er lidt et issue, synes jeg. I hvert fald, når man kører komp, der kan det betyde rigtig meget. Specielt hvis man er i en situation, hvor bagenden ikke står særlig godt fast, så det faktisk betyder, at hele bagenden rykker sig, hvis man ikke er styr på det, der sker her foran. Så derfor så har jeg taget ren humus foran til her, i Wins og i servo. Skide godt tilfreds med det. Man behøver sikkert gå op i humus. Det findes ganske, jeg synes sådan som Deono, 500 kroner for en servo på 60 kilo og er rigelig hurtig. Nu ved jeg, HSC Winsen, den er vist nok gået i rest, altså den blev ikke lavet med, ellers så var der en fin HSC servo, der koster omkring 300 kroner. Kører med på nogle andre biler, fuldstændig kører upåklageligt. Så man bliver sikkert at bruge de her er vel for lidt op på 2.500 kroner servo, måske næsten 3 i noget af det her. Det er simpelthen ikke nødvendigt. Men nu havde jeg det, og jeg synes, det kører skide godt, så derfor har jeg sat det her i. Det, man skal være opmærksom på, når man kommer så kraftig servo i det her, det er, at det faktisk kan splitte dine aksler af, hvis den står opbindet op i en situation, og du bare drejer til, og det her det ikke kan dreje, jamen så knækker du simpelthen akslerne på dem. Så det er noget, man skal være opmærksom på, når man kører med noget, der i hvert fald ligger i de kilo ratings der, det er, at man skal kigge på sin bil og se, hvordan den er bindet op. Ja, det er egentlig det slutresultat, jeg er nået til. Man kan sige, at mit mål var at forsøge at lave en billig comp crawler, som jeg ikke skulle ud og bruge sindssygt mange penge for at kunne deltage i Crawler Cupen. Så planen var egentlig at have genbrugt, støddæmper, aksler, links, kardanger, alt det fra det sæt, jeg havde købt brugt, og tilpasset det, jeg lavede i geometri, så det fungerede. Som I kan se lige om lidt her, så ender det faktisk med, at jeg kasserer det hele på nær faktisk rammen, og gearkassen er det eneste, jeg kan bruge, desværre. Så derfor har jeg nødt til at tage nogle ting selv. Hvis jeg kunne have gennembrugt det, som jeg havde forventet forhåbentlig, hvis det var, at den havde lignet det kit, jeg ville have brugt op mod, jamen så ville jeg egentlig have genbrugt både aksler, links, støddæmper, alle de ting ville have genbrugt. Og så har jeg sådan en her, uden hjul selvfølgelig, uden elektronik, ville man kunne lave til under 1.000 kroner, tænker jeg. Og så en op til ens egne ambitioner i forhold til, hvor mange penge bruger jeg på fælge og dæk, hvor mange penge bruger jeg på elektronikken. Det gode ved elektronik, fælge og dæk og sådan noget, det er, at du kan tage det videre med til næste bil. Så der vil en altid anbefale at sørge for, det er en af dem ting, jeg egentlig ikke sparer så meget på, fordi det kan man altid tage med ud og på næste bil. Men sådan rent, projektmæssigt, så løb den her ud i sand for mig, simpelthen. Og jeg vil sige, det sikre valg i forhold til, hvis man gerne vil lave en billig comp crawler, som er lige til at gå til, find en Axel SX10 2 eller SX10 3'er, hvor længsten er i orden, akslerne er gode på, gearkassen fungerer, jamen så er den sindssygt nem at bygge om til en comp crawler. Det samme med TX4'en. Hvis bare akslerne, længsten, gearkassen og sådan noget i orden, nem at bygge om til det her. Og nem at modificere på, ligesom jeg har gjort ham bag til, jamen jeg synes ikke, at jeg kunne få støddæmperne langt nok ned, så sætter jeg lige et par chokkeys på, og så er den der, hvor den er. Og hvis jeg synes, det her det er stedet, hvor den skal være, jamen så hopper jeg lige ind i et eller andet tegneprogram, og så tegner jeg nogle nye støddæmper, og så printer jeg dem. Og det synes jeg er en af de sjove ting ved at køre den her komp-del, det er, at jamen, her er der faktisk ret nemme måder at være kreativ på, og prøve at lave noget, der egentlig er ens eget. Nå, jeg synes lige, inden jeg afslutter det her,
så hopper vi lige over og kigger på, jamen, hvad var det egentlig, jeg startede ud med? Og så kan jeg lige slutte af med bagefter, lige snakke om, hvad var det lige, hvorfor lavede vi om på det så meget, som jeg gjorde. Men jeg tror, når vi lige ser den her lige kort sekvens om, hvad det var, jeg fik købt, så giver det sig selv. Men lad os lige se det, så ser vi os igen lige om lidt. Nå, så derfor, så tænker jeg, jamen jeg skal have en kompbil til 26. Og jeg har jo haft en Basecamp, jeg har bygget om, og den har kørt, jeg har ikke haft noget med den, hvor jeg tænker, den var lige der, hvor jeg gerne ville have den. Det betyder også, når man hygger sig i hobbyen som den her, jamen så skal den overleve noget andet nu, fordi nu tror jeg skal starte et nyt sted. Og til år, så har jeg egentlig tænkt mig, fordi der kommer rigtig mange kompbiler, man kan købe i alle mulige afarter og muligheder, og alle mulige ting, de putter ind, og jeg vil stadigvæk våge den påstående at sige, jamen 90% af det er stadigvæk, og ikke mere, det er stadigvæk køreren. Og det sidste procent, det henter vi hjem på noget af det, vi gør på bilen. Så langt hen ad vejen, så vil man kunne komme rigtig langt, bare ved at lære at køre den bil, man har. Deraf så tænker jeg også, at i år, der vil jeg prøve at lave en bil ud fra, hvad skal man sige, det dårligste mulige udgangspunkt. Jeg vil også prøve at lave en bil ud fra, jamen, du skal ikke bruge 4-5.000 kroner på at få et chassis, og bruge 3.000 på noget elektronik, og 1.500 på en servo, og alt muligt andet. Jeg prøver at se, hvor billigt og hvor effektivt kan jeg lave en compcrawler, fordi langt hen ad vejen, så handler det om at lave en compcrawler om egentlig bare at fjerne alt det unødige på den, og optimere den så meget som muligt, og så sikre, at man kan lege med vægten, de steder, hvor vægten gør en forskel. Så derfor så starter et helt andet sted, og det tænker jeg, at den første værkstedsvideo her, som lige skal understøtte, det er lidt det med, jamen, hvor er det egentlig, jeg tænker, jeg vil starte henne i forhold til at lave den her compcrawler. Ja, så hvor starter vi henne? Som nogen af jer lader mærke til, så her for nylig, så lavede jeg en post ud på Facebook, og så jeg søger noget HPI Ventura chassis-agtigt. Og det er egentlig, fordi jeg har bygget en hardbody Jeep Cherokee. Den kørte jeg med til Cologne 2025, og var egentlig meget positivt overrasket over de løsninger, som sådan en HPI Ventura var bygget ud fra. Første gang jeg stødte på det her, det er helt tilbage fra dengang, at Axel SX10-turen også var udkommet, og så efter et stykke tid, så kom HPI med en, jeg mener, det var en Toyota afret af en slags, med noget. Og det nåede jeg aldrig være en del af den HPI dengang, der kørte jeg meget med Axel og Vatera, og begyndte også at lege noget med Traxxas, da det kom og sådan noget, men Venturen fik jeg aldrig rigtig pillet ved, så for det er nok et års tid siden, der købte jeg også et Ventura chassis, som det er faktisk ikke helt dumt det her. Bygge en hardbody ud af det, det kørte bare super godt, og var meget tilfreds med det. Den er også solgt videre til et andet sted og kører et eller andet sted derude. Man kunne ikke helt slippe ideen med den her Ventura chassis. Og noget af det, som jeg tænker kunne være spændende at lege med i forhold til, når vi snakker om compcrawler, det kan give mening. Det er hele det her med, at jeg har altid vant til at bygge motor og gearkasse hernede midt i. Men Venturen her har muligheden for at køre motoren her foran til, så kommer godt nok lidt højere op. Det er ikke super godt i forhold til vægten, men det flytter noget vægt foran til. Noget af det, vi så kan lege med, det er selvfølgelig nogle mindre motorer, når vi snakker Outrunner. Det er helt sikkert en Outrunner, der skal i. Jamen så tænker jeg egentlig, jeg tror godt med at få servo og motor til at ligge her i en klump, få sat noget servowinds på foran, jamen så har vi egentlig alt vægten, og hvis vi så får lavet et eller andet battery mount her et sted, jamen så har jeg alt vægten koncentreret lige her omkring forakslen, måske en lille smule bag forakslen. Det tror jeg godt, der kan blive noget fornuft ud. Jeg har ingen anelse om det kommer til at køre, eller fungere, eller man kan få vægten til at køre på det.
Derudover så er det en straight axle. Jeg har kørt rigtig meget portalaksler med Competition her på det sidste. Straight axle kan helt sikkert også noget i forhold til at sørge for at få noget af vægten ned. Og jeg byggede en XL XX10 for et stykke tid, nok et par år siden også, som jeg så videre med carbonramme og alle mulige andre fede opgraderinger i. Så jeg tænkte, det kan godt være nu, jeg skal prøve at lege lidt med noget straight og se, om vi kan lave noget fornuftigt på det her. Og jeg tænker også, inden vi er færdige, så har vi fået choppet en masse ting af. Og ja, det må vi finde ud af i løbet af den her video, og måske de næste kommende par stykker videoer til, hvor ender det her henne i forhold til en comp-crawler, og er det overhovedet muligt med en HPI-ventur? Det ved jeg faktisk ikke. Altså, det er det, men hvor god bliver den så? Det er jo det, der egentlig nok er det spændende spørgsmål. Og kan man lave noget ud fra noget i den her pris, eller ej, også ud fra noget, som egentlig ikke er oprindeligt bygget til at kan blive til noget komp, jamen kan man så få noget fornuftigt ud af det? Jeg vil helt sikkert give det et forsøg. Så derfor så tænker jeg, at vi skal prøve at se, jamen lad os se, om vi kan få noget ud af sådan en Ventura her, til noget komp. Og så synes jeg også, der er noget fedt i, og der er noget skønt i at give sig selv den udfordring, at det her, det er altså ikke det oplagte sted at starte, når vi snakker komp. Og på det andet, så kunne det også være mega fedt, hvis man fik den her til at køre åndssvagt godt. Specielt op mod, når vi skal ud og køre lidt her på vores konkurrencedage, og stå med en bil, som ikke har kostet ret meget, men egentlig bare har brugt sine bedste idéer, og så følger med, måske kører den der bedre end ens konkurrenter, med noget, hvor man tænker, jamen det var måske ikke lige det første, man havde tænkt på med sådan noget her. Så jeg synes egentlig, vi skal dykke ned i det her Ventura 6i. Yes, jamen lad os tage udgangspunkt i det her, jeg har fået slæbt til dørs ud fra den opslag, jeg lavede på Facebook. Og når man laver opslag på Facebook og køber ting uset ud fra nogle billeder, jamen så nogle gange så er man mega heldig, og så får man noget, hvor man tænker, fuck man, det er jo godt nok, det ser meget bedre ud, end det jeg havde forventet. Wow, man, sikkert nogle fede ting, der er på. Jeg vil sige, at det her det er sådan lidt en blandet pose bolsjer. Og umiddelbart så er min første tanke nok, at jeg ved ikke, om man har kørt med det her med noget før. Men umiddelbart så er der mange ting, der lige falder mig for øjnene på den her, inden vi overhovedet begynder at køre med den. Og det er også nogle ting, jeg tænker, uanset hvad, når man marker i biler. Så der er nogle ting, hvor det er nogle flag, man lige skal tænke sig om. Og det første næsten altid lige prøver, det er selvfølgelig i forhold til støddæmperne. De er alt for hårde. De er alt for bounce. Der er slet ikke noget, der er ikke noget olie i. Hvis man ser på de forreste, så keeper de endda fremad. Så de keeper den forkerte vej. Jeg tror også, at de har forsøgt at få kort akselafstanden. Sådan lige umiddelbart, så tror jeg, at han stod til 290, så det er inde i 313'er. Så er der noget i forhold til ens panhard og ind i støddæmperne her, det er måske heller ikke lige den bedste løsning. Jeg så, at der var det her er en Austar-aksel. Det er sådan en Kina-kopi. Og min erfaring med den, det er faktisk en helt habil aksel. Især fordi den har faktisk ekstremt styrudslag. Det eneste, der lige stikker i øjnene her, det er, at man har kommet hvad jeg kan se umiddelbart, de originale CVD-aksler i, og de har ikke særlig høj styrudslag, så du får ikke udnyttet det styrudslag, den her aksel kan give. Jeg har nogle ekstra, nogle til ligge her, universal, som jeg eventuelt kan komme i. Ellers så har jeg faktisk et helt nyt sæt til at ligge her. Jeg afstarter, som jeg lægger mærke til her. Så har den faktisk et ret habil styrudslag. Det er det desværre ikke på den her, fordi der er de forkerte
CVD'er i, heller ikke forkert, det er de originale, og jeg ved ikke, men de har dem, der er fulgt med, men hvis man køber de her Agstar-aksler, så er jeg helt klart anbefaler at beholde det der i, fordi at du får en helt afsindig eminent styrudslag. Så bliver jeg altså lidt bekymret, når man putter stjerneskruer i. Det er også et ikke altid super godt tegn. Yderligere forsøgt at lave sin egen links ned i bunden, og det er der simpelthen ikke noget i vejen, men man kan faktisk lave nogle ganske habile, gode links ved at bygge selv. Det er de lavet af gevindstang med en alu sleeve på. Jeg kunne forestille mig, at det får lov til at rykke videre. Lige umiddelbart så virker det ikke sådan lige til at være... Det er ikke lige ramt lige i øjet med, i hvert fald i forhold til de rigtige længder, og hvor meget den har fat i her. Jeg ved ikke lige, hvad der er gået galt, siden det ikke holder sammen. Så er faktisk også nogle ganske udmærkede kardanger i fra Venturen. Eller, jeg har ikke haft problemer med de kardanger der, mens jeg har kørt med min Ventura. Jeg ved ikke helt, hvad det er for nogen, hvorfor de er i. Men hvis man kigger bag til her, så den her kardange blandt andet, den er helt i bunden. Så når sådan en aksel skal kunne give sig, så går den lidt frem og tilbage i forhold til, når den går op og ned. Og der er den her sådan helt skubbet sammen, så den vil altid den arbejder imod ind i akslen hver gang den går op. Det er ikke lige et super godt tegn. Derudover så er pinion-anklen på den også ret meget ude af synk, fordi at akslen vender rigtig meget nedad. Der skal man helst have en ordentlig pinion-ankel også, for det fungerer. Og så mangler der nogle skruer herinde i chassiset, og der er noget hjemmeprint på en eller anden mærkelig battery mount holder. Så altså hvis det var min, og der var en ude i klubben, der havde spurgt til, så er det nok noget, der er i et funktionsniveau, jeg nok har foræret væk. Umiddelbart så vil jeg sige, det er... Der er ikke super meget i, jeg nok kommer til at bruge, men vigtigst af alt, at det jeg skal bruge det til i hvert fald, det er jo chassiset her, og motormount, og styresave og sådan noget, og det er der. Så det er jo en kæmpe plus. Om jeg kommer til at bruge støddæmmerne, kommer jeg i hvert fald ikke til at bruge. Selve støddæmmertårnet bag til, det er faktisk en løsning, som umiddelbart ser super godt ud. Jeg har ikke set den før på Venturen, men det er fra hvad jeg lige umiddelbart kan se, en Element. De kommer fra. Nu siger der er sådan nogle indsatser her bag i metal til at skrue støddæmmertårnet i, men de kipper det helt lidt frem. Det er skide godt, det kan jeg godt lide. Man har jo synes lige lavet hul hernede i vangerne her, for at de kan blive skruet på. Jeg ved ikke helt, hvor godt det er lavet. Hvis man kigger her, så den her holder her, der skal støtte, den er lige et par millimeter over vangen, og her der passer den til at runde ned i vangen, og den her, det er simpelthen for at støtte den her, når den går på, så selve hullet her til den er sat lidt for højt herovre. Så skal også være en brace imellem her til at støtte de her to, for det er lidt noget tyndt plastik, så der skal være en brace imellem til at støtte de her to. Ja, den er ikke på, men lad os se, om vi ikke kan få det til at virke. Yes. Så det er i hvert fald umiddelbart så tænker jeg da, at det vi skal bruge til at gå videre med at lave en komp. Jeg har måske håbet på, at der var lidt flere ting her i. Blandt andet kadangerne kunne det være rart at være i orden, og linksene også. Men det er ting, vi kan gøre noget ved. Som I kan se, så har jeg godt lidt forskellige links over klar. Jeg allerede til det. Jeg har faktisk et sæt Ventura links til det også, der burde passe på. Så umiddelbart så burde vi have sådan rimelig, eller så laver vi det. Det skal vi nok få lavet. Så derfor så, der er i hvert fald til, at vi højst sandsynligt kan få noget fornuftigt crawler ud af det her. Man kan sige, at udgangspunktet var måske lidt andet, end det jeg egentlig havde sat sig på. Så til at starte med, så tænker jeg egentlig, at det vi skal gjort, det er, at vi skal have den egentlig skilt fuldstændig fra hinanden. Vi skal have alle links af, eller have kadangerne af. Støddæmmerne skal af. Vi skal have printet sådan en stiver her bag til. Og min tanke var egentlig at sætte dem på her, og så
skære vangerne af her, så jeg som komp med at få så meget af bag til, så du får så god departure angle som muligt bagpå. Men jeg sad faktisk også og tænkte på, om man skulle sætte den helt herned, og så skære her. Men jeg tror, til at starte med, så sætter vi den her ud, og så skærer vi her. Og hvis det giver fornuft, jamen, så laver jeg en ny af dem her, som der passer herned til, og så skærer vi en hel herop. Men det er en proces, det er længere hen. Men jeg synes, til at starte med, så skal vi lige have taget det hele fra hinanden og ind til kernen af det, vi tænker herfra. Der kan vi begynde at bygge ud af. Ja, men lad os få startet og få noget af det her taget af. Så blev jeg allerede mega bekymret, fordi at i det, jeg sætter den her på til at skrue af, så er der slet ingen modstand i det her skrueværk. Og det er selvfølgelig også en af de ting, der altid er med, når man køber brugt, der man aner jo ikke, hvor meget af det, der er skruet over gevind. Så det må vi tage, som vi når frem til, hvor meget af det, der er det, eller så må vi enten bestille nyt, eller få sat noget møtrik eller noget på bagsiden. Men ja, sådan det. Vi må se, hvad det bringer, når vi får skilt det hele af. Og så tager vi det derfra. Nå, tog lige den her kanang af foran, og det tror jeg også er en af årsagen til, hvorfor stødemerne, eller den var så dårlig til at artikulere det, at det kan næsten ikke give sig herinde, den er meget, meget stramt. Og det gør så også, at den skal jo kunne give sig lidt frem og tilbage, når den kører op og ned, i forhold til at støddæmperne, de giver sig det. Den gør meget, meget stramt her. Det er vist bare, ja, der er ingen grund til at bruge mere tid på dem. Yt. Yes. Ja, så nu er vi inde ved kernen, som egentlig var det udgangspunkt, jeg egentlig rigtig gerne ville have. Jeg hiver sgu nok også den her af, kommer jeg ikke til at bruge. Men ja, det kan sgu godt være lidt skræmmende at sidde her med så lidt tilbage og tænke, kan vi få noget competition værdigt ud af det her? Det tænker jeg nok, vi skal. Spørgsmålet er bare, hvor konkurrencedygtig den så reelt bliver. Men det må vi jo tage ude på banen, blandt portene. Man kan sige lige her, så min første tanke der, nu tager jeg taber lige til her, og så giver den lige en god vask og en god rens. Og så er planen egentlig, at jeg har jeg har printet sådan en her til foran, hvor jeg kan komme en servowinch på, som kommer til at sidde her. Så vi kan have en servowinch på fronten. Så printer jeg lige en bag til her. Sådan der. Lige som udgangspunkt til lige at stive af. Ja, så fik jeg den vasket og gjort den ren, så den er til at arbejde med. Og så gør jeg også det, at jeg faktisk lige skar det bagerste her af. Jeg vil muligvis helt herind, det får vi lige se. Men grunden til, at jeg kun lige tog den her til, det er fordi, at den bracer, jeg har printet, jamen den passer egentlig lige ind her. Og alt afhængig af, hvor vores aksel kommer til at sidde tilbage i forhold til vores hjul, jamen så kan det være, at det giver en fin nok approach angle med det her på. Så det tænker jeg, at det vil tiden
egentlig vise. Men ja, nu er vi inde ved kernen af det, og det der blev udgangspunktet i den her comp crawler. Nu siger jeg comp crawler, jeg ved ikke om vi kan få det til en comp crawler endnu. For der er sådan flere ubekendte ting i den, som gør, at jeg ved ikke, om det kommer til at fungere. Men jeg håber, det kommer til at fungere. Så det jeg egentlig lige tænker på, vi lige starter på, jeg er mega spændt på det her med den ekstra skrue her i stjerne og alt muligt andet, så jeg kunne egentlig godt tænke mig at få monteret den her på til min servovens, og så montere den her bagpå. Så det tænker jeg egentlig med, at det er de 2 første ting, vi starter med, og når vi gør det, så forsøger vi lige at sætte akslen på i bag her, sammen med de her 2 originale links, jeg har fra en HPU eller HPI Ventura, og så tager vi det derfra. Ja, som I kan se, så endte det faktisk med, at jeg kasserede en hel del af det, jeg købte, og det er jo nok, pilen peger jo egentlig nok ind mod mig selv faktisk, fordi at det her med at købe ting, som man ikke har set, det er der altid en risiko ved. En af mine kammerater, jeg kører med, han købte også en bil uset. Han fik nærmest en helt ny bil, så det var bare happy days. Jeg fik en bil, som måske ikke var der, som jeg havde troet, det var. Og egentlig så kunne jeg bare have ventet til at kunne få en, jeg kunne se. Eller så er det det, man må forvente, når man køber en bil, man ikke har set. Der er ikke så mange andre at pakke bilen hen mod en selv. Så det gjorde faktisk, at bygge det udviklede sig, og jeg vil sige, at det der nok var allersværest i hele det her, og det ser vi ikke på videoen, jeg har godt nok forsøgt at tage video af det, men det blev simpelthen så omstændigt, og der var rigtig mange ting, der var rigtig meget trial and error i det, og jeg vil sige, at jeg er ikke helt 100% færdig med det her nu, fordi både det her skal jeg finde ud af at fungere, er det der, hvor fjederen skal være, skal jeg lade nydstøtte motoren til. Motoren ligger lige højt nok i kV, det er en 2200 kV, jeg vil egentlig gerne hele omkring måske 1500, 1200, 1000 kV. Jeg har en 1000 kV motor et eller andet sted, jeg ikke kan finde. Og simpelthen for gearing er svært ved at med at gøre. Men det der var nok faktisk det, som gav de allerstørste hovedbrud, som jeg brugte rigtig meget tid med at spare sammen med dem, jeg kører med, det er hele geometrien her. Og egentlig så ser det relativt nemt ud, men det er faktisk nogle gange noget af nogle hovedbrud, man skal gøre, både fordi, at det er vigtigt, at ens pinion angle her, den er god. Altså det her med, at man kan se, at akslen her, der går ind i kardangen her, jamen den følger egentlig fint niveau, uden at gøre sådan eller sådan. Og det er en helt anden snak. Google, YouTube, noget der hedder pinion angle på det her, så vil vi finde ud af, hvorfor det er så vigtigt, at den her del den er i orden, og den bygger på den her øvre og nedre links i forhold til, hvordan de passer sammen. Så var jeg voldsomt udfordret med i plads her foran til, og det er fordi, at det der nok var det største problem, det er, at HPI'en sætter panharden på den modsatte side end Traxxas og Axel, nogle af de andre, så alle de der tredje parts aksler og ting og sager, jamen det er jo fuldstændig voldsomt begrænset, for jeg skulle bruge en panhard link mount på akslen. Plus at på grund af gearkassen, så er der meget, meget lidt plads herinde, så jeg kunne ikke. Mange der sidder pumpkinheaden over til siden, og det er der simpelthen ikke plads til her. Så enten så skal pumpkinhead være i midten, eller i den modsatte side. Og det er der bare ikke rigtig ret mange, der har, fordi de har panharden på den anden side. Så det var et værd hyr at finde en aksel, vi kunne vende panharden ovenpå, beholde den rigtige vending på akslen, samtidig med at lave plads til en panhard og en styrstang herinde. Og jeg ved ikke, om man kan se det, men der er ikke meget plads, når den er fuldt komprimeret, den her. Plus at man stadigvæk skal have fuld styrudslag, når tingene er komprimeret helt sammen derinde. Men det virker til, at vi har ramt det rimelig fornuftigt. Så er fuld styrudslag til begge sider, også under fuld kompression. Det var lidt af en trial and error, som man kan se, så er vores panhard, den er lavet af gevindstang, som når jeg kommer lidt længere, skal jeg lige tage den af, og så have puttet noget overfladebehandling på en slags, så man ikke kan se gevindet på den, men den ligner egentlig bare en almindelig stang. Så nye kardanger på, eller nye, det er det, der lå i kassen. Det er det, jeg kommer til at tage med ud. Nu kommer jeg til at agere som dommer til Crawlercuppen. Det vil sige, at min plan er, sammen med en fra klubben, at vi er 2 dommer i Crawlercuppen,
og vi dømmer alle kørsler. Og grunden til, at vi kan gøre det i år kontra sidste år, det er, at vi laver et par baner, hvor vi bare kører for, at folk kan køre, hygge og træne. Og så laver vi omkring 15 porte, hvor man kører point. Og der vil være en dommer følge med rundt og sikre, at pointene er ført rigtigt. Det vil sige, at man kan køre en time, og nu synes man, at man er klar, og man er dialed ind. Så tager man de 15 porte på point. Og så sidst på dagen, så kigger vi på, hvem der egentlig har vundet den del af det. Og grunden til, at vi har gjort det, det er, at jeg synes, det giver mere tid til at nørde og hygge og snakke omkring det her med at crawle, hvor de andre Crawler Cups har brugt rigtig meget tid på det her med at køre pointene. Og det er også mega fedt. Det er bare hårdt, og det ved jeg godt, dem der kører med sidste år, og køre koncentreret i 3 timer for at komme igennem banerne. Det er meget, det er for hårdt. Så derfor så laver vi nogle baner, man kan køre igennem for at træne, hygge og snakke, og så har vi en del, hvor vi kører på point, og der vil være en dommer til stede til at hjælpe med at sikre, at man får kigget på pointene korrekt. Så jeg vil have den her med. Jeg vil nok også køre det ud for hyggens skyld, men pointene kommer ikke til at køre med den med. Ja, det må blive en anden gang. Jeg håber, at der er flere af jer, der rigtig godt tænker sig at være med i Crawler Cup'en. Det er jo sådan, at hvis man er medlem af Midtjysk Crawler Silverback, så er det gratis at deltage i Crawler Cup'en. Er man gæst udefra, er man meget velkommen til at deltage i Crawler Cup'en. Vi tager et lille gebyr, og det er mere fordi, så er der lige penge til kaffe og kage og sådan nogle små ting, vi også lige får på dagen. Men det vil være et lille bitte beløb, så at man er med til det. Så alle er velkommen til Crawler Cup'en, og så skal vi nok finde ud af det, om man er medlem eller ej. Det nemmeste og det billigste er nok blevet medlem. Vi tager kun 10 kroner i måneden for medlem af Midtjysk Crawler Silverbacks. Og vi har skrueaften og sådan noget. Vi hygger os rigtig meget. Vi bruger næsten lige så meget tid på at snakke og hygge og sidde og bygge biler nogle gange, som vi egentlig bruger på at køre. Så det er blevet en stor del af vores hobby her i det midtjyske. Jamen det er også hele det sociale og samværet omkring de her biler. Og vi er så heldige også at have fået en adgang til et klubhus. Så vi har altid kaffe på kanden og sådan nogle ting. Nå, jeg aner ikke, om I fik svar på det, I skulle have for at se den her video, og jeg ved ikke, om jeg har været igennem det hele omkring det. Afsluttende kommentarer er egentlig, jeg startede et sted, hvor jeg prøvede at vise, hvor nemt og billigt man kan lave en crawler. Det endte med faktisk, at jeg skulle bygge hele bilen om, fordi at den var ikke helt der, hvor jeg troede, den var. Så jeg tænker til næste år, til næste Crawler Cup, når vi snakker Cup 27, jamen, så tror jeg prøver at købe en udtjent Axial 2 eller 3 eller en TX4, og så prøver vi at lave samme manøvre og se, om jeg ikke kan gøre det mere rigtigt den her gang. Så det bliver ikke, som jeg håber på, en byggevideo eller en afbyggevideo, hvor man skræller sådan en her for at få en god crawler og geometrien, men mere af, at det er godt lade sig gøre. Jeg vil nok ikke anbefale, at man som ny giver sig i kast med sådan en HPI Ventura, fordi der er mange ting, man lige skal tage højde for, hvor Axel og Traxxas og sikkert også Vanquish, jamen det er lige til at gå til med sådan noget her. Nå, ikke mere sludder herfra, ikke mere kommentar. Jeg håber at se det ud. Jeg er glad for, hvis I har fulgt med i videoen så længe her. Jeg satser også på, at der kommer med i video i løbet af år. Vi har brugt rigtig meget tid på at lave vores scalepark ude ved Midtjysk Crawler Silverback, som I nok kunne se på nogle af vores videoer, og vi har snart grand opening af den, hvor man kan se den og prøve den. Så det har taget rigtig meget af min tid. Men jeg satser på, at her i løbet af foråret og sommeren, jamen, så begynder der at komme værkstedsvideo igen. Vi skal også over kigge på Hobby Wings Outrunner set. Muligvis kommer det her i. Jeg tænker også, at vi skal kigge lidt med dæk, vi skal kigge biler, lidt forskelligt, hvad nu kommer omkring. Så jeg satser på at få lavet nogle flere af de her værkstedsvideoer sammen med vores videoer udefra, når vi kører. Men tak fordi I kiggede med. Tak fordi I fulgte med. Og så håber jeg, at jeg ser det ude.